kommet dertil, hvor vi skal afsløre, hvem der vinder. Og jeg tror, det er 7. og 8. år, siden jeg er med som dommer. Aldrig har det været sværere. Tak skal I have. Når man ser det enorme arbejde, de der elever har lagt i det her, så kan man godt forstå, at der er smuttet nogle lektier her de sidste 14 dage. Det er imponerende. Der er blevet kåret for kun anden gang i denne store, næsten internationale konkurrences levetid. 2 vinder. Det var bare sidste år. Jeg skal lige også sige, at der er 5 andenpladser. Og jamen, vi kan næsten ikke trække længere. Jeg må sige, gruppe nummer 1 med The Lazy Songs, Jasmin, Cecilie. Også sidste år. Ja. Emma, hun har vundet 3 år. Så er jeg jo så nødt til at sige, når man tænker på, hvordan det lyder, når ham med vores unge ven Niel her, han spiller violin allerede nu. Så tager jeg slet ikke tænke på, hvordan det kommer til at lyde om 2 år. Det var det med flot af alle sammen. Super flot præstation, super flot præstation, super flotte præstationer, men der skulle kåres vinder, og de står altså her. Så vil jeg foreslå, at vi hører vindernummerne. Klarer vi ikke gøre det? Hvis de har mod på det. Og så inden vi skilles, så er det, at alle skal have et deltagerdiplom. Fordi vi kunne jo ikke lave vinderdiplomet før det var afviklet. Men vi vil da gerne, om vi kan få de 2 vindere til at opføre det igen i morgen tidlig i forbindelse med morgensang. Okay? Og så mener jeg i øvrigt, som Dennis også har antydet, at alle her er vindere. Det er så flot, at I har stillet op overfor så stort og godt et publikum. Så I skal tak også, fordi I er kommet for at de unge mennesker op. Det var rigtig flot. Skal vi ikke have det her nu? jo, og så vender nummerne bagefter. Så hvis de har mod på at fremføre dem, Ja. har I det? Ja. Neil, kom fast. Og det var